Okay. Jeg har valgt at arbejde med kildesættet om vikingetid, hvor jeg har valgt at arbejde ud fra to selvlavede problemformuleringer, som lyder, hvordan fremstilles vikingerne i forskellige kilder, og hvordan kan forskelle i afsender, tendens og historiebrug forklares ud fra disse fremstillinger. Og en anden problemformulering, som hedder, i hvilken grad kan vi opnå en troværdig forståelse af vikingetiden gennem forskellige kildetyper, når vi tager højde for deres tendens, kontekst og historiebrug. Hvor jeg har vel både analyseret kilderne og så vurdere deres troværdighed ud fra kildekritik. Den første kilde, som er et billede over vikingernes angreb og handelsruter. Kortet det er en sekundær kilde, fordi den er lavet efter vikingetiden, og det fungerer som en bearbejdning af den her historiske viden, man har fået og har fra dengang. Og billedet det viser den her eksponentation, som for de her områder, som f.eks. England, Frankrig og Rusland. Og her kan man tale om årsagsforklaringer, f.eks. som økonomiske motiver i forhold til handling og plyndring, og så også sociale forhold i forhold til noget befolkningspres. Og så kortet viser et generelt billede af, at vikingerne har været en meget stor del af et meget større globalt netværk, hvilket er meget nuanceret, eller gør det meget nuanceret. Billedet viser de her ruter, som vikingerne har taget i forhold til den danske og den nordiske og den svenske bosættelse. Og man kan se de røde linjer af vikingernes handelsruter, og så er der vikingernes angreb, hvor man kan se, hvordan de har bevæget sig, og hvor de har valgt at både handle og så plyndre og lave vikingerangreb. Og så har vi kilde nummer 2, som er Jellingestenen, den lille Jellingesten. Det er en førstehåndskilde fra vikingetiden, som fungerer som et levn, fordi den er fra perioden selv. Den fortæller om kong Gorm, som samlede Danmark og gjorde danerne kristne. Og som kilde har den en tydelig afsender, kongen selv, kong Gorm, og har også en tendens i at fremstille ham som være sådan meget en stærk hersker, i at han meget fremhæver det her med, at det var ham, der har ligesom samlet danerne. Og derfor kan man også se det som en slags propaganda, fordi formålet er at styrke kongemagten, og så vise hans rolle i at få kristendommen, eller sådan kristningen af Danmark. Og så gør den også troværdig som levn, men sådan lidt mindre natural, fordi den er ensidig. Billedet fra rigets modige forsvar, som er det her billede er en illustration lavet af Lawrence Frølich. Og det er derfor en sekundær kilde, fordi den er lavet efter vikingetiden, eller lang tid efter vikingetiden, cirka 100 år efter vikingetiden. Og billedet viser opførelsen af den her dannevirke, og hvordan og hvor en central person, som der står i midten, sandsynligvis har været en leder eller en form for leder, som står i midten og giver en form for ordre. Og så rundt om den her leder, så står der en masse mennesker, som krigere, eller sådan, krigere, hvilket viser det her fællesskab og samarbejde. Og det gør også, at der kommer en tendens i, at vikingerne bliver fremstillet så meget modige og stærke, og viser meget det her med heltemod og national stolthed også. Og derfor kan billedet sådan
at det er ikke en realistisk gengivelse af vikingetiden, men en fortolkning, som der viser, ligesom, hvordan man ønskede at se fortiden. Iben Fadland kilde, at det er en førstehåndskilde og fungerer som et levn og en beretning. Og han beskriver vikingerne ud fra egne oplevelser, men hans syn er meget præget af en kulturel baggrund også. Hans kilde har en tydelig tendens, hvor vikingerne fremstår meget beskidte og fremmede, og sådan, han beskriver dem som vildsvin, eller noget med, altså som ustyrlige vildsvin. Men også den her guddommelighed til deres kvinder, at de behandlede deres kvinder, jeg vil ikke sige godt, men de gav dem altså mange gaver i form af af de der guldringe og sjældne perler. Og det er et godt eksempel på kultur, fordi man får vist nogle forskelle i normer, og det påvirker beskrivelsen. Og kilden er værdifuld, fordi den giver et udefra perspektiv, men den kræver kildekritik, fordi at den er meget, altså den har den her tydelige tendens. Teksten, og så er der endnu en tekst, Ibn Rustash, og det er en sekundær kilde, som er et eksempel på nationalromantisk historiebrug, og forfatteren bruger vikingerne til ligesom at skabe en meget stærk national identitet, hvor der her er i stedet, hvor modsætning til en anden kilde var meget negativ præget, så den her meget positiv fremstillet, hvor vikingerne fremstilles som værende meget modige og betydningsfulde. Og det hænger sammen med 1800-tallets behov for ligesom at styrke den her nation efter f.eks. krig og tab, plyndringer og tab. Og teksten kan derfor ikke være sådan ret neutral, men sådan, fordi den også er præget af det her ideologiske formål med at få vikingerne til at fremstå som værende de her meget stærke og modige krigere, og fået den gode side ud. Og konklusionen er så derfor, at samlet analyse af vikingerne fremstillet forskelligt afhængig af hvilken kilde det er. Så man skal huske, så det er meget vigtigt med kildekritik og kigge på afsender og tendens. Og så forskellen. Vikingerne var både krigere og handelsfolk og var en del af en større historisk udvikling, og kan derfor sige, at vores forståelse af vikingetiden er en fortolkning, som afhænger af, hvilke kilder vi bruger og hvordan vi analyserer dem.